Iskold. Er du seriøs? Ja. Åh, den er væk. Det er fucking uhageligt, når vi lige får sådan en hjemme, der er så fucking bange for at gå ud, når vi går til skade. Fuck, det gjorde en rabona på et tidspunkt. Hvad? En rabona næste gang. Okay. Nå. Forstår du det? Nej. Aller sidste. Så du man tager sit imod Leeds i FA Cup. Nummer anføren for Leeds. Skal vi se den her. Hvad har vi der nummer 7? Ja, du gik lige et spark i overtid der.